Noget, som jeg godt selv kan lide. En råcreme, som er spillet op med lime, og det så skal der gerne være en espresso oveni, som så ikke skal køre lidt kortere end de andre, for at gøre det lidt mere i smagen i forhold til råcreme. Og det er så igen økologiske produkter. Også økologisk lime, for at dem, som skal drikke det, ikke skal få mærkelige sygdomme. Og æggene er også pasteuriseret, så der skal ikke være nogen fare for at smage det. Råcremen har jeg, eller selve ægget, snapsen, har jeg pisket op i forvejen, fordi det tager 13 minutter at krystallisere det her sukker, og så kunne jeg godt se, at så begyndte jeg at blive en lille smule presset.
Hvorimod at fløden, det skulle kunne lade sig gøre, og det skulle gerne have omkring lidt kortere tid tilbage, end jeg havde regnet med. Så jeg må hellere komme i gang. Men lime har bare sådan en fantastisk duft. Så er smagen også med til at give lidt pift hen i den her lidt syrlighed, som gør, at når råcremen er så sød som den er, at det gerne skulle harmonere. Det er jo en råcremsblanding, som er rigtig, rigtig god til, hvis man skulle finde på at flambere nogle bananer, så hælde den her henover. Det gør det rimelig godt. Tak skal du have. Pis. Det er 15 minutter. Ja, god. Et minut. Jeg tror, det kommer til at passe. Så. $25. 25. Jeg rører det en lille smule sammen for, at råcremen gerne skulle opløse sig en lille smule sammen med espressoen. Tid. 15 minutter. Stop. Det er rigtig mange, men det er faktisk en. Ja.
Måske skal jeg lige forklare. Baristerne har 15 minutter. 15 minutter og 5 sekunder. Når man har brugt det, så får man 5 strafpoint. Så alle pointene bliver regnet sammen, og for hver sekund man har overskredet, får man strafpoint. Så det er det, der sker, hvis man ikke er helt når det.